Kia Eggers, født 29. november 1974, er en dansk model. Eggers er tidligere brevkasseredaktør for forlaget Rapport, internetportalen Yubi og mandebladet FHM. I 2006 udgav hun et memoir, Den Nøgne Sandhed, på forlaget Aschenhaug. Hun har sin egen blog og står i spidsen af to private gyms i et kurbad i Hornbæk samt et kontorhotel i KBH. Som selvstændig driver hun virksomheden HOP med primært fokus på e-handel og markedsføring af diverse produkter, og hun er A. blogagent for Bloggers Delight Entertainment. Derudover medvirkede Kia Eggers i Discovery Channel TLC-programmet På Egen Krop. Kia Eggers som bodybuilder i 2012. Derefter uddannede hun sig til fitnessinstruktør, personlig træner og kostvejleder. I dag har Kia oparbejdet en succesfuld virksomhed, Fitnesskontoret. I juni 2011 var hun med i en række kampagnefotos for PETA, og derudover har hun siddet i bestyrelsen hos ASA og Dyreværnet.